We're all Africa. Det her dufter lidt af sommer. Waka Waka og This Time for Africa fra Shakira på Radio 105. Cecilie Hoder, 31 år, værvært på TV2 og nu også deltager i denne sæson Vild med Dans sammen med dansepartner Mads Vad. Velkommen til jer to. Tak. Som er 26. Vil jeg lige sige, når jeg nu skal have alder på. Mads Vad, 26 år. Ja. Så fik vi også lige den på plads. Cecilie, vi starter lige med lidt enten eller. Ja. Fladesko eller højesko? Højesko. Korte kjoler eller balkjoler? Begge dele. Så er jeg nok mere til, balkjolerne. Mm-hmm. Er du til åbenstående skjorte på Mads, eller skal han være helt tillukket og op i kraven? Ej, ikke helt, ikke helt tillukket. Nok lidt mere åbent og nok bedre. Hun kalder mig albino latino, kan I tro det? Ja, gør det er faktisk godt. Albino latino. Her står jeg i træningslokalet, vi skal danse samba på fredag og virkelig shake, og så kalder hun mig albino latino. Men det er godt navn. Når man altså set på det, så er det måske positivt. Ja, ja. Jamen, jeg synes, det er meget positivt. Jeg er også glad for det. Ja. Cecilia, er du nervøs for i morgen, eller er det sådan, det tager vi på rutinen? Ej, jeg er nervøs for i morgen. Altså, jeg har ikke oplevet nu, at der har været noget, man kan tage på rutinen i forhold til det her med vild med dans overhovedet. Så det er hårdt arbejde. Og okay. Nervøsitet. Nå, Cecilia, du arbejder på TV2-været. Ja. Hvorfor er du den første værvært, som er med i Vild Med Dans? Træk i løjet, eller hvordan? Hvad gik det ud på? Altså, det var sådan virkelig, vi stod alle sammen med de her tændstikker, og så træk jeg den længste. Ja. Ej, det ved jeg ikke. Er det fordi, de andre ikke er kønne nok? Er det det? Er Tanef lidt for skaldet, eller hvad? Altså, det kan godt være, at Tanef er mere hård end Tanef. Til gengæld, så har jeg i hvert fald også næsten lige så meget mave, som han har. Siger du, Pind, at Tanef er fed? Er det du sidder og siger i vores radio? Det kunne jeg aldrig finde på at sige. Jeg synes, han er en meget veltrimmet mand. Det synes jeg. Det er du jo også, kvinde. Men kan jeg få dig til at hive din mikrofon lidt op? Er det bedre sådan her? Ja, meget bedre. Og så lidt tættere på. Sådan det er fordi Cecilia er ikke så medievant. Nej. Hun er ikke så vant til at... Hun er vant til at have en af de der mikroports på, som man kan tale i. Nu er du vant til at flyve rimelig solo, når du står og giver os vejret. Ja. Hvordan er det pludselig at skulle være et team med Mads? Altså, teamet med Mads er helt fantastisk, men jeg vil sige, det der med at skulle fuldstændig overlade alt viden og alt muligt andet til en anden menneske, det har været ret grænseoverskridende, fordi man er jo sådan lidt en baby, når man går ind i et danselokale og skal begynde at danse. Man ved ingenting, man kan ikke noget, og man skal alt, det skal bare overlades til Mads Vad, som forhåbentlig styrer mig sikkert i havn. Men det minder mig jo utrolig meget om replikken fra Dirty Dancing, Nobody Puts Baby in a Corner. Ja, det har masser af nogenlunde. Jeg synes i hvert fald nogle gange, han har sat mig i et hjørne, må man sige. Mads, nu er du den professionelle danser. Ja. Og det er jo sådan, i aviser og diverse spil osv., så bliver der opsat en masse odds. Mm. Hvem der er de næste, der røger ud, hvem der vinder osv. Er det noget, man lytter til? Eller lige skæver til sådan? Altså, man kan jo nok ikke sådan helt lade være med at lytte til, sådan, hvad folk siger, og sådan nogle bookmaker og sådan noget. Men det der med bookmaker, de er jo næsten altid galt på den. Og det er jo det, der er fedt med Vild Med Dans, fordi lige meget, hvor meget man tror, man kan forudsige, så kan alt bare ske om fredagen. Fordi man ved ikke, hvordan dommerne reagerer på det, som vi har lavet, og man ved slet ikke, hvad seerne synes er fedest. Og det er jo pissefedt ved Vild Med Dans, ikke? At man aldrig ved, hvad der sker. Hvem er mest forfængelig bag kulisserne, Cecilie? Har I snakket omkring spørgsmålet, inden vi kom? Nå, fordi en lille situationsrapport vidner om, at jeg så siger, gud Mads, jeg kigger ned i Mads' taske, og Mads har så en hel del cremer. Og så siger jeg, gud Mads, du har godt nok mange cremer. Jeg tror faktisk, du har flere cremer, end jeg har. Ja, det ved jeg godt, for jeg har været ude på de badeværelser og kigge, og jeg har i hvert fald flere. Jeg blev fuldstændig i chok over, at pigen ikke har flere cremer. Hun har sådan 1, 2, 3 stykker, eller sådan noget, der er slet ikke. Altså. Man har jo heller ikke behov for mere, Mads. Nej, men det er også. Eller hvad? Eller har man? Ja, jo, altså. Jamen, jeg synes bare, at det er det der gør en morgen god. Det er, når man sådan lige fyrer en 5-6 forskellige cremer i hovedet, og virkelig føler sig levende. En ting, jeg lavede mærke til, Mads, da jeg skulle sige godmorgen til dig og give dig hånden, det var, at du havde utrolig bløde hænder. Har han det? Utrolig bløde. Jeg er glad for, at du siger, det går jeg virkelig op i. Det sætter jeg stor pris på, når vi danser sammen. Det gør jeg virkelig. Nå. Hvem er mest hysterisk? Det er Cecilie. 100% without a doubt. Det siger du, ja. Uden at blinke på øjnene. Jeg har et temperament til tider. Cecilie skændes tit med mig.
Ja. Okay. Mads kender ikke så tit med mig. Nej. I ser ud til at kende hinanden rigtig godt, men lige om lidt, så skal vi finde ud af, hvor godt I egentlig kender hinanden. Det er altså lige om et øjeblik, at vi fortsætter snakken med Cecilie Hoder og Mads Vad. Men først her er Burhan G. og Medina Mest Ondt. Du lytter til Radio 105. Klokken den er blevet 9:03. Godmorgen. Stod det til mig, var du stadig her? Vi ville følge hinanden, ikke gå fra hinanden. Stod det til mig?